Kurer smerte. Fakta. 4.115.000 ud af 5.561.000 mennesker i Danmark har hovedpine i dagligdagen. 411.500 af dem har det mindst én gang om ugen, og 123.000 har det én gang hver dag. Og som der står i afsnittet Panodil, er det ikke altid godt at tage smertestillende medicin, og det kan endda også hælde hen mod større smerter, end det du starter med. Gør det uden Panodil. Dette hjælper ikke på alle, men på de fleste. Hvis man bare har en smule hovedpine, er det godt at drikke x mængde vand i forhold til ens behov. Vær ude, eventuelt løbe en tur. Man skal ikke være indelukket eller kigge på en skærm, f.eks. computer, PlayStation, Xbox eller fjernsyn. Det vil også være godt at slappe af og ligge ned. Hvis man har slem hovedpine, skal man drikke x mængde vand i forhold til ens behov. Vær ude og gå en tur. Man skal ikke være indelukket eller kigge på en skærm, PlayStation, Xbox eller fjernsyn. Og det er også meget godt at slappe af eller ligge sig ned. Hvis man har meget stærk hovedpine, få en masse vand leveret. Sørg for, at du ikke skal bevæge for meget og ingen rystelser. Ingen skærm som før. Lig ned og slap af så meget som muligt. Ingen høje lyde. Men for at undgå al denne pinsel uden skærm, skal vi helt undgå hovedpine.